Vi er lige ankommet til Canada. Har lidt spansk. Folk taler spansk. Hvad synes du om valsen? Det er okay, altså jeg vil sige, jeg synes det er super fedt med aircondition ude på altanen. Forsvinder de igen? Ja, det skal jo fortælles, at August og Frederik besluttede sig for, at de ikke ville være en del af gruppen. Så de forsvandt i en halv time? Så de forsvandt i en halv time, hvilket satte os rimelig langt tilbage. Vi er nu taget med nogle andre fra klassen ind på en Social arrangement. Socialt arrangement. social arrangement inde på det der. Ja. Den der bar vi inde på hver dag. Josef, sig hej. Nej. Oscar, De nærmer ikke så langt. og sige hej til kameraet. Hej kamera, hvad så? Skal vi lige hilse på Henriette, hun er herreflink. Sig hej. Hej. Kan du sige hej til kameraet? Hej kamera. Er det stemningsrapporten, vi laver nu? Hej kamera. Hej da. Nu ved folk jo ikke, at de er der. Nej. Hvad siger til mig? Okay, vi har ramt en bar. Det er en Madrids national bybar, sådan den største i hele verden. Den hedder Madrid, Café Madrid Bar. Det er helt vildt fed bar. Stor skulptur. Det var, ja. Der lige dødsud. Det gik ikke skide godt. Det gik så godt. Hold kæft, det var god paella. Nu må I se. Men vi har fået en hvidvin. Vi har fået en hvidvin, der er tom. De serverede en tom hvidvin for os. Det er tomme glas også. Se! Du er syg i dit hoved, for du er syg! Du er syg i dit hoved, for du er syg! Du er syg i dit hoved! Du er syg, du er syg! Nu er jeg skær. Fem ærgerligt. Vi har lige... Nej, jeg vil ikke tale om det. Vi kan skrive det i rapporten. Stemningskvotienten er lige 9. Den har aldrig været lavere. Vi har lige fået verdens bedste paella. Hey, hvad synes I om paillaen? Du har ikke fået paella? Meget bedre her. Jeg var en god. Virkelig god. Jeg er ikke mæt. Er du ikke med? Jeg er ikke mæt. Nej, nu. Det er nu. Vi har fået sådan nogle fine nogle. Hvor er I henne? Vi er på Maria Bar. Nej. Café Madrid. Stemningskvotienten er hvad? 10. Den er 133. Nej, kun 111. Den er 15 sekunder tilbage. Den kunne godt være 4 ekstra. Så vi ses, kan I have det godt. Hej.